Skærtorsdag er dagen, hvor Jesus fejrer det jødiske påskemåltid sammen med sine venner. De er alle jøder, og netop påsken og dette måltid er et mindemåltid. Det er et måltid, hvor alle ingredienserne har et symbol, som minder dem om, at Gud førte deres folk, generationer før dem, ud af fangenskab og befriede dem fra faraos tyranneri og slaveri i Egypten. Det er beretningen om Moses, som de husker og som de mindes med det påskemåltid. Når de spiser det, bid for bid, er det som om, at de tager del i denne fortælling, som deres forfædre, generationer før dem, har fortalt om. De husker og minder hinanden om, hvad Gud har gjort for dem, og Gud stadigvæk er med dem. Men ved påskemåltidet her sker der noget særligt. Det er usædvanligt. For Jesus han rejser sig op, og så begynder han at vaske sine venners fødder. Han siger, at hvad der er sket dengang, vil komme til at ske i morgen. Bare af en helt anden kaliber. Det er befrielse, og det er genoprettelse af hele menneskeheden. Ja, hele kosmos. Det er, hvad man kan kalde en rekreation af hele skabelsen. Og det sker alt sammen gennem Jesus Kristus. I Johannes evangeliet har påskemåltidet, som senere er blevet vores nadver, en særlig dimension, som jeg holder rigtig meget af. Netop der, så ser vi, at Jesus han rejser sig og vasker sine venners fødder. Egentlig så var det en tjener eller en slaves opgave at vaske støvet af gæsternes fødder, inden de kom ind i huset og lagde sig ved bordet for at holde måltid sammen. Men her er det Jesus, der rejser sig og begynder at vaske sine venners fødder. I den handling, der viser han og siger også, at det han gør, det er et symbol på den kærlighed, han har til sine venner, til den kærlighed, Gud har til menneskeheden. Han tjener i kærlighed, og han opfordrer faktisk også mennesker, også os, om at gøre det samme. Jeg husker en gang, jeg var med til at fejre skærtorsdagsgudstjeneste i Jerusalemskirken. Gospelkoret Kefa sang, og der var en særlig stemning. Jeg husker det som en særligt nærvær. Det var en særlig aften. Som led i gudstjenesten, der havde vi fodvaskning, som den står beskrevet i Johannes evangeliet. Jeg var blevet spurgt, om jeg ville lade nogen vaske mine fødder. Jeg sagde ja til det, og sammen med 2 andre sad vi oppe foran alteret og var klar til, at der var en, der kom hen og vaskede vores fødder, en efter en. Jeg husker ikke, hvem det var, der vaskede mine fødder. Men jeg husker, at der skete noget særligt, dengang turen kom til mig. Det var ikke det, at det var grænseoverskridende. At der var en, som hældte vand på mine fødder, vaskede dem og stille og roligt tørrede dem igen. Nej, det der var klart for mig, lige pludselig, det var, at jeg ikke længere kunne være tilskuer til påskens drama. Det var som om, at det var Jesus, som spurgte mig, skal jeg vaske dine fødder? Nu var det meget mere personligt, end det havde været for mig før. Jeg var ikke længere tilskuer, og jeg skulle tage stilling til, om jeg ville lade Jesus tjene mig i kærlighed. Påskens drama, den store Guds fortælling, er mere for mig nu end en fortælling, som vi husker og mindes. Det er meget personligt. Det er virkeligt. Og dengang tog jeg en beslutning om, at jeg ikke længere ville være tilskuer til den. Jeg ville selv være med i det drama. Jeg vil selv være med og medforfatter på Guds store påskedrama, på hans fortælling. Det var noget særligt den dag.
Og jeg husker det. Jeg husker, hvad der skete, da jeg sagde ja til, at Jesus måtte vaske mine fødder. Glædelig skærtorsdag.